Altså alle kunder er jo helt blown away over hele vores setup, og alle kommenterer, at kaffen er lækker. Jamen, jeg hedder Kenneth og har virksomheden CX, som laver kosmetisk behandling og plastikkirurgi. Og en af de store overvejelser, vi havde, det var selvfølgelig, hvordan skal vores kaffeløsning være? Men altså igennem længere tid, der har vi jo, for at sige lige ud, bare nøjes med en espresso-maskine eller en eller anden altså en løsning. Det har ikke rigtig givet det, vi gerne ville. Det, at vi er gået over på topbreweren, har gjort, at vi har nogle større valgmuligheder. Det, der var for os var afgørende for at vælge topbreweren, det var simpelthen et spørgsmål om at få noget, som var en lækker oplevelse, æstetisk flot. Den blev placeret flot i vores frontdisk, og at den var hurtig, og at der ikke var så meget rengøring og cleaning på den hele tiden. Men særligt det, at det er nemt at betjene, og at mit personale hurtigt kan servere en kop kaffe, det tæller rigtig højt. Så jeg kan varmt anbefale det, og det bliver ikke den sidste maskine, vi kommer til at tage i vores koncern.